Og velkommen tilbage. Velkommen tilbage, folkens. Hvad er det, episode 4? Ja, 4. Og vi har ikke taget skade endnu. Nej, vi er altså badass, vi er. Du var ved at fortælle en historie om et eller andet. Det var jeg. Men jeg synes, det er så sejt, det der med den menneskelige krop. Det der med, at hvis man bliver vant til at lave en ting nok, så kan du gøre den, uden at din krop tænker over det. Mm. Jeg kan huske, der var en udsendelse, hvor de testede... Det var dengang Michael Schumacher, som vandt 7 verdensmesterskaber herovre på toppen. De testede reaktionsevnen på almindelige folk, og så testede de reaktionsevnen på Michael Schumacher. Og hans reaktionsevne var ikke bedre end alle andres. Men fordi han havde så meget erfaring. Præcis. Det er også det der, hvis du skubber et eller andet ud over en bordkant, og du når at gribe det, inden det rammer gulvet. Du når ikke at tænke over at gøre det. Nej, det er bare din krop, der er vant til... Det er ryggradsbevægelse, det er muscle memory. Og det er så sejt, da. Ja. Og hvis du kan muscle memory de der... Og køre en bil 300 km i timen, så kan du altså blive verdensmester. Jamen det er jo også derfor, de siger det der med, at... lige når man har fået kørekort, at man bare skal ud og køre så meget som overhovedet muligt. Mm. Simpelthen, det er ikke fordi, at du ikke kan finde ud af at køre, men det er fordi, at på den måde, så får du erfaring ind i, at du skal vende dig til, at du ikke lige pludselig har en sensor til at sidde ved siden af og rette dig på hver fejl, du laver. Se, er vi i hjørnet her? Jeg tror, vi er i hjørnet. Ja. Så lad os følge den her mur herover. Og jamen, jeg tager lige det her sugarcane med. Ja, jeg tog også lige noget. Hvis vi holder borderen på venstre side, når jeg har fundet kyllinger. Det kunne bruge til at lave pil med. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg løber rundt ud i vandet. Det er måske ikke det smarteste. Nej, jeg render også meget dumt rundt. Jeg er totalt sitting duck lige nu. Ja, same. Jeg er ude i vandet. Midt i søen. Ja, same. Dum. Kom her. Dum. Dø. Jeg mødte en ko. Og et lille bitte Ninus. Og jibu. Og der er din mor. Hvor er du henne? Hvad var? Jeg er i hjørnet. Helt nede i hjørnet. På den anden side af søen. Der. Okay, jeg går op langs den kant her. Og så holder vi den her border på venstre side. Den kan vi også bruge til at kæmpe med. Ja, så kan vi holde den på ryggen, eller hvad man skal sige. Ja, og prøve at skubbe folk ind i den. Åh, nej, det er ikke det, jeg mener. Bare sådan, så man har ryggen fri. Altså, der kan ikke komme nogen bag ved os nu. Ja, tyve. Okay, nu skal vi bare finde nogen at slås med. Okay, jeg tager altså lige og sætter min hotbar sådan lidt mere klar til kamp. Nå ja, jeg har også bare skrammel på min hotbar. Jeg tager et æble derned. Ja, same. Min, den er lige ved siden af maden, så den er klar. Og så har jeg også fakler i... Nødstilfælde. Okay. Jeg har altid de samme ting på min hotbar. Du. Okay, nu skal vi finde nogen. Den lavede jeg på fisk. Det skal siges, at fisk han er. I forhold til, at han hedder fisk, så er han så rad for hajer. Det er hans største frygt. Jeg sad på Teamspeak med ham, og han havde helt glemt, at jeg var på Teamspeak, ikke? Ja. Så jeg tog min anden skærm, det er en 32 tommer, og det TV, ikke? Mm. Så den har jo indbygget højtaler, og den er connectet med HDMI. Så jeg tog og skiftede over til dens højtaler, og så begyndte jeg at spille den der dun. Det er tema til Jaws, forresten, hvis der er nogen, der er i tvivl. Ja, så den begyndte jeg at spille, og han sidder sådan lidt, hvad fanden er det? Dun. Og han troede bare, det var inde i spillet, for han sad og spillede det der Stranded der. Ah, okay. Så det passede bare endnu mere perfekt i, at jeg begyndte at spille det, ikke? Indtil han så lagde mærke til, at han stadig var på Teamspeak med mig. så blev han sur. Blev han stresset? Ah. Har du set nogen endnu? Nope. Nu skal vi hen over de her bjerge her. Men nøj, hvor var det grineren, det var. Er du med? Ja. Okay. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at finde noget string. Det finder vi ikke herude. Men det kan være, vi kan finde nogle edderkopper, der er blevet passive. Jop. Folk har ikke været her, så vil det der lys have opdateret. Hvad for noget lys? Der var en lighting glitch der.
Nå, Ligesom okay. der, kan du se, hvor er du henne? Hallo? Nå, du er der, okay. Så kigger jeg derovre på toppen af den bakke. Kan du se, der er sådan en lighting glitch deroppe? Ja, med at det ikke... Nedenunder den der overhang. At det ikke lyser. Ja, det er ikke blevet lyst op endnu. Det betyder, at der har ikke været nogen her. Ellers vil serveren have opdateret det. Nå, okay, smart. Vi er manhunters. Ja, bare et eller andet i hvert fald. Out tracking most criminals of all criminals. Jeg er ligeglad, hvem vi tracker. Bare vi... Saki. Mit svær vil smage blod. Uhuhuhu. Åh, ja. Så hvis jeg går herover nu, så opdaterer den lyset. Sådan. Ikke hos mig. Nå, okay. Nå, der kom det. Okay, der røg deres absorption. Yes. Dune er faktisk tilbage på full HP. Hvor er de henne? Kom ud og leg. Kom. Okay, jeg skulle lige til at sige det der, det lignede meget Playmate, men det var det ikke. Det kan være, de er i nether, nogle af dem. Ja, det tror jeg. Skal vi prøve at gå ind mod midten i stedet for? Ja. Lad os finde et område, der er lidt mere flat. Lad os lige flanke ind, så vi finder et flat område, og så gå ind mod midten. Yes. Det er også bare, når du spiller det her, du kan gå rundt, og der sker ingenting i timevis, og så lige pludselig i løbet af 2 minutter, så er det hele bare overstået. Yep. Så kommer det bare. Hvordan kommer jeg ned herfra? Det kunne være. Herover. Sådan. Jeg tror simpelthen, at til næste gang, vi laver UHC, hvis vi får bedre varsel, så eventuelt sætte en træningsserver op eller et eller andet. En træningsserver. Okay. Her har vi jo noget flat område. Ja, vi går ind mod. Der er 700 blokker ind til... Der er kyllinger. Hvorhen? De er her. Okay, lad os nakke nogle af dem så. Du kan nakke dem med din økse, hvis du vil. Hvis du ønsker at spare dit svær. Jo, det vil måske ikke være en helt dum idé. Jeg prøver at holde lidt udkig her. Jamen, jeg tænker, at vi også bare går og eventuelt nakker en masse dyr, og så får enchantings. Hvad er det, du gerne vil enchant? Eventuelt få noget mere sharpness til en svær. Ja. Så vi bare kan dække vores svær helt sindssygt meget ud. Jeg løber bare ind mod midten her, han har sagt. Okay. Tager lige det her sugarcane, bare så der ikke er andre, der får det. Og så kan vi lave bøger, måske. Pas på. Hvad nu? Åben lave. Ja, det så jeg. Det kan også være, at vi bliver håndtet lige nu. Det ved vi jo sådan set ikke. Det ved vi faktisk ikke, nej. Men det er et godt område, det her. Det er helt fladt. Der er et hul der. Ja, så hvis der er nogen, der hunter os nu... Det er svært at snige sig ind på os lige her, i hvert fald. Ja. Og kan du se, hvor meget health jeg har over mit hoved, eller hvad? Ja, tydelig. Okay, cool. Det er jeg faktisk lige der langt nu. Okay, hvor langt er vi? 400 blokke stadigvæk. Jeg tænker, vi sætter hurtigt et furnace ned og laver noget mere mad. Har du brug for mere mad? Jeg har 9 stykker kød. Jamen, det har jeg også. Nå, okay. Det er da også nok til et godt stykke tid. Om det er bare sådan, altså forberedelse, ja, så ja. At, vi ikke står midt i kampen, hedder ikke regainer. Jeg nej, tror simpelthen, at alle de andre er nede under jorden. Ja. De har kyllinger. Spekulis. Har du fundet kyllinger igen? Åh, nej. Nå, det er kyllinger, ja, okay. Ja, jeg kaldte dem bare kyllinger. Jeg tror, vi skal herover. Okay, Værsinger, han har lige brugt healing hjerte. Åh, ja, det kan jeg godt se. Eller æble. Altså, hvis vi kommer mod Værsinger og The Mission, ikke? Ja. Så er det The Mission, vi skal fokusere. Ja. Simpelthen fordi han er... Han er bedre end Værsinger. I hørte det her, til folks, PvP i hvert fald, ja.
Men også, han har den stabile forbindelse til serveren. Åh, det er rigtigt. Værsing, han har roe internet, det har han. Og altså, og hvis vi møder Saki og DMX, så er det Saki. Og hvis vi møder Kovacs eller du, altså de dræber sig selv, så det er jo fint nok. Hvor gik du hen? Jeg mistede dig. Ja, jeg mistede også dig. Jeg er nede i kløften her mellem de her to bakker. Ah, det. Så, jamen, altså det er jo, det er jo fint nok. Ja. Det ligner meget det, vi lige er løbet fra. Ja. Det er et forfærdeligt sted, vi er, hvis vi kommer i kamp, det her. Ah, sådan nede mellem to bjerge. Ja, især hvis de har en bue eller et eller andet. Ja, så er vi på spanden. Altså, jeg tænker... jeg hørte en nederkop. Jeg hørte en nederkop et eller andet sted. Jo, her. Jeg tror, den nederen er mig. Prøv at lyt. Oh ja, jeg hørte den. Her er en hule. Hmm. Okay, jeg går til venstre. Den er her. Okay, er vi enige om, at vi kun går efter den? Vi skal bare have den der æderkop der. Jeg fik én string. Lækkert. Jeg hører en zombie. Det er ved at blive nat nu. Er det det? Jop. Vi har ledt et helt afsnit, så. Ja. Men jeg tænker eventuelt, at vi... vi bygger os et slot derop. Vi er ikke ved 0-0, og vi løber for langt. Nej, du ved, men prøv at komme med. Jeg tænker, at vi inviterer dem over til os nu. Hvis ikke de gider, hvis ikke vi kan finde dem, så lader vi dem komme til os. Okay. Så vi tager og bygger et slot herop, hvor vi virkelig fortifier det. Med og ryggen så, mod den her mur, eller hvad? Ja, altså jeg tænkte at lave det derop, fordi det er sådan lidt svært at komme derop. Op på toppen derop? Ja. Men vi kan da bare gå derop. Jamen præcis, fordi så kan vi lave, har vi endnu højere grund der. Og så kan vi sætte lighting og alt muligt, så at de bare er, så vi er klar, og de kan se os og det hele. Og så de går efter os. Der er sne på toppen her. Okay, Så kan det godt være det, men altså vi kan ikke finde dem. Fordi de er højst sandsynligt nede og gemme sig. Så nu tager vi simpelthen og laver kom og spis os. Der er et juletræ heroppe. Det var fedt. Jamen det er jo... Altså det er jo perfekt. Nå, jamen så kan vi da godt lige sætte ting op her. Yes, fordi det her det bliver vores base. Så det er bare i gang. Nu kan vi have fælder. Yay! Har du noget mad, der skulle have kogt, stegt? Ja. Jeg putter lige en kylling. Okay, godt. Og så har jeg noget kød. Ja. Så er det ellers bare i gang med at lave et flot slot, fordi at det, altså det var stadig det, vi tabte til sidst. Eller jeg er de andre, Brian og... Ja, vi har jo ikke, vi har ikke nogen buer til at forsvare os med. Nej, men altså, de skal stadig tæt på os, altså. Vil du bare lave høj mur? Jamen det tænker jeg. Lav et kæmpe, kæmpe slot, og så indeni lav forskellige etager med fælder. Hold vent. Holder du... Jeg håber, du holder udkig. Jeg kan godt lige holde udkig. Det der... Optifine virkelig kommer i handy. Jeg prøver ikke Optifine. Hvorfor gør du ikke det? Det ved jeg ikke. Det har aldrig rigtig haft brug for det. Ej, men det får det bare til at virke sådan lidt mere smooth. Okay. Så kan du også zoom. Ja, zoom. Det er lidt snyd. Ej, det er ikke. Jeg glæder mig til at se på optagelsen, de første personer, der finder vores slot. Bare sådan lidt, hvad er det der?
Vi laver Mordor herinde. Hvor er stierne de her? Her. Jeg mangler sten. Jeg har heller ikke ret mange. Skulle jeg have tænkt over, før du besluttede for at bygge et slot? Jamen altså, nu har vi i hvert fald vægge. Jamen, de kan bare banke igennem, og så er vi færdige herinde. Ses, boys. Jeg tager end. Okay. Super. God tur. Helt straven for mig. Okay. Hvad nu? Okay, jeg tænker, at det vi så kan gøre, det er, det er egentlig bare, at det her, det er sådan en lokketing. Men altså, vi har selve basen nede under. At det er der, fordi der, nede under, der kan vi gøre det lidt nemmere at booby trap det helt op. Jamen, hvis du skal lave booby trap, så er det nu, du skal i gang, jo. Jop. Jeg tager lige og laver en superspade. At vi skal simpelthen være klar på, hvis de kommer. Okay, så er det ellers bare i gang. Med at lave grottesystem her. Godt. Jeg skal ikke den der skal spise. Jeg har lavet sådan så vi kan. Jeg har lavet en borg herop nu. Okay, super. Jeg skal lige komme i tanke om nogle af alle de hvis bare vi havde noget mere gunpowder til noget TNT, det kunne være så sjovt. Jeg har ikke noget gunpowder. Nej, jeg har to styks. Jeg tager lige at lave nogle pistons. Okay. Prøv at komme herop og kigge. Yes, to styk. Så laver vi laver faktisk pistons i et USA. Genialt. Genialt. Nu kan de bare komme, kan de. Det havde været fedt, hvis vi havde haft buer her. Kan vi se nogle æderkopper? Nå ja. Ved du hvad, det her, det er livet i USA, det her der. Vi har heller ikke nogen måde at komme ind og ud. Skal vi have en dør, eller hvad? Det ved jeg ikke. Måske altså, kan du lave en piston dør. så mangler vi slimes. Ja, det er rigtigt. Mm. Men altså selve men det mangler vi mangler også slimes, så hvis vi skal lave fælder med det, men så kan vi lave crash fælder. Men der vi mangler string. Ja, vi gør så. Mm. Okay, jeg tager lige og laver her en pressure plate. Kommer lige op. Jeg skal lige have noget normal ren sten. Vi skal dog lige være meget udkig efter efter navne. Ja. Nu fordi nu står vi i et kæmpe fæstning. Prøv lige at komme herud og se, hvad jeg lige gjorde. Ser vi så på toppen af borgen. Ej, men det er jo perfekt det her. Det er bare, hvad ved de nu? By the way, vi er ved at nå vejs ende, folkens. Er vi det? Nå, til næste afsnit, eller hvad? Yes. Så er vi ikke nogle pumpkins her, nej. Jeg synes, jeg så. Jo, det gjorde vi os herovre, skulle jeg mene. Nej. De der pumpkins her. Jeg kunne godt tænke mig et par pumpkins lige nu. Det kunne jeg også.
med alt det her sne her. Woohoo! Woo! Slut på afsnit 4. Så Vi ses næste overlever gang. Vi. Hey! Hej hej.